hedder Tutter og Kik, og vi er ude for at se nogle nye eventyr, hvad der sker her i Aalborg. Og lige nu der står vi og kigger på en vindtunnel, som folk de morer så meget med herude. Lige nu der står vi uden for den her vindsimulator, og vi vil prøve at se, hvad der egentlig kan ske, når man stiller sig ind i sådan en, og når der er virkelig stille, og når der er ordentlig orkan. Så vi vil prøve at gå i gang. Lige nu der sker der ikke så meget, så der er faktisk meget stille. Men lad os prøve at tage en ordentlig orkan. Nå, men Valde, hvordan har du det så? Nå nej, det er jo selvfølgelig klart, at han ikke svarer, for han kan ikke høre noget, fordi han har hørt så høj musik. Valde her, han har sådan en måler her på maven, hvor at, du kan se, når jeg snakker, så kører den op her. Hvis nu at jeg ville høre musik på den her MP3'er, så ville det slet ikke engang blive målt på den her, fordi så lavt hører jeg. Men hvis Valde hører musik, så hører han så højt her. Det er jo noget højere, end jeg gør. Men hvis nu jeg giver mig til at snakke ham ind i øret, så bliver det så højt der. Hvis nu jeg råber ham ind i øret, så er det som om, at der er en jetjager, der er ved at lette ved siden af mig, fordi det er så højt her. Og det var så det, vi kunne udrette ud fra den her måler. Så har vi været udenfor og lege lidt med vindsimulatoren, og vi har været op ovenpå og snakke med en dukke, der ikke kunne høre noget. Og så kan man også komme her nedenunder og kigge på alle mulige andre ting. For eksempel en sofa, hvor du kan sidde sammen med en anden i en anden sofa, og du kan prøve at lande et fly, og du kan lege med den synske computer, der kan gætte, hvad for et tal du tænker på. Rapporter Kik og Rapporter Tutter har hygget sig vældig den her eftermiddag, og vi vil nu med stor glæde sige mange tak for lån for videokamera, og vi vil gerne komme igen.